Vi har fået en case, hvor Karl Lagerfeld står over for lanceringen af en ny parfume, og den skal være målrettet Jockeys. Og Jockeys, det er en forholdsvis ny målgruppe, i hvert fald så den først defineret den her sommer. Karl Lagerfeld, han har store udfordringer i og med, at han skal målrette sig en forholdsvis ukendt målgruppe. Og vi skal hjælpe ham med at få skabt en kampagne, der falder i deres interesse. Karl Lagerfeld, han har tidligere haft en stor succes, når han skal målrette sig kvinder. Hvor det er, at han faktisk har stor succes inden for de kvindelige parfumer. Vi skal så overdrage den her succes til herreserien, og så skal vi sørge for, at folk de får et kendskab til ham. Og så er det vigtigt, at vi får skabt noget attention omkring den kampagne, vi får skabt, sådan så den mandlige målgruppe af alle Jukis får et øget kendskab til ham. Yes. Jamen, vi vil igennem vores kampagne skabe interesse og opmærksomhed via en kampagneside og en ny designet flakon, som skal være målrettet efter et eksklusivt mandligt segment. Da Jukis er en nydefineret målgruppe, så vil vi også lave et tv-spot og en AB-bus-reklamer, som så skal nå ud til en større gruppe Jukis, end hvad vores kampagneside den kan formå. Og da Jukis de lever og færdes i byen, så vil vores markedsføringsstunt via gorillametoden være et hjælp for vores kampagne. Her vil vi skabe en udstilling, som skaber opmærksomhed i bybilledet. Og for at skabe en kampagne, der passer ind i Karl Lagerfelds nuværende koncept, så har vi taget udgangspunkt i et allerede eksisterende produkt, nemlig en kvindelig parfumeserie, der har parfume, der hedder Sun Moon Star. Vi har derfor valgt at navngive vores produkt i et lignende space-tema efter filosofien Untouchable. Og her kommer vi så frem til Meteor, som er både passer ind i forhold til kvindeserien, men er mere maskulint. Yes. Vi har designet den her flaske. Og det har vi. Vi har designet den ud fra, at vi gerne vil ramme den her målgruppe Jockeys, som er et kreativt og unikt segment, som gerne vil gå deres egne veje. Og vi har valgt at lave et lidt atraditionelt design, fordi at vi ikke vil have den her almindelige kvadratiske facon. Så vi har givet noget asymmetri, også fordi vi gerne vil have det her stenlook. Så prøvede vi også lige at få den lidt væk fra det her med, at den kunne komme til at ligne diamant, fordi vi jo gerne henvender os til et mandligt segment. Vi har også designet et låg til den for at give den en helhed som meteorsten. Apple Bosses er designet ud fra Karl Lagerfelds stil, som er meget ensfarvet. Altså, han er meget i sort og hvide farver. Så vi vil ikke begynde at lege med farver. Så selve Applebossen er designet ud fra at holde den i enkle farver. Og det gør vi så ved at holde den i det her blågrålige skala. Og vi har så arbejdet med forskellige baggrunde, som normalt er i farvet tilstand, men vi har ændret i farven til den her blågrå skala. Derudover har vi arbejdet med flakongen i 3D, og det har vi for at skabe et helhedsbillede af flakongen. Her ses den foran, hvor man kan se formen skal have den her, hvad skal man sige, sten-meteor look. Vi har også designet emballagen, som også skal være atraditionel. Når målgruppen kommer ned i butikker for at købe den, skal den gerne skilles ud fra mængden og se eksklusiv ud og ikke passe ind i mængden. Og vi har også arbejdet med at få den til at passe ind i en brugssituation. Få den til at passe ind. Og det er bare for ligesom at give et billede af, hvordan den vil se ud i hjemmet hos en jockey.
Det her, det er så vores indeksside og vores eneste side i form af, at det er en one page, vi har valgt. Og det, der er vigtigt at forstå på den, det er egentlig, at vi har et post-segment, hvor der vi går ind og tager målgruppen med i vores kampagneside. Det vi har gjort, det er, at vi har sat billeder ind, og så har vi hentet et loop igennem en post, som består af de tre tekster, vi har på siden her. Det er så i form af, at brugerne vil kunne skrive noget tekst hertil, og altså, vi havde overvejet at bruge en API i form af en Instagram, men på den måde så er det ikke sikkert, at man kan sortere indholdet, og man risikerer, at der kommer noget indhold op, der vil få siden til at virke utroværdig, og det vil medføre, at han mister sin troværdighed. Går vi ind bag koderne, så kan vi se, at ind under Watch Page, der har vi en fil som det eneste, og her har vi brugt vores Page Builder til at bygge det op. Den gør, at det er nemt, at vi lige kan indsætte nogle divs, som vi ligesom kan style. Eksempel så ser man her, at vi har den her post loop, hvor vores content, det består af vores post, der er hentet fra en anden side af databasen. Og det var egentlig bare lige en kort forståelse af vores interaktionsmæssige del.